Altså det kommer også med tiden. Det er fordi, I har relæer på. Det gør vores også. Det er fucking let. Ja. Ja. Der er skærmen for Så vælge 2. Og så sprang I slip. Nej, men det er bare fordi, den sidder så langt over. Hvis jeg har sat den på her, så gør det ikke noget. Men ja, den er nemlig på så her. Jeg er også lige ved, at du får mere af det også. Det er også fordi al vægten sidder i toppen. Knappen, trykknappen. Hvis den sad i bunden, så var den lettere at trykke på. Ja, fordi at deroppe skaber den jo med, når jeg trykker på den. Yes! Yes. Er det de 10 sekunder, den kom? Det ved jeg ikke. Og det dræber ned. Nice. Den sidste del var altså ikke. Det er måske lidt et problem. Hvad? Den sidste del, den ikke kommer ordentligt rundt. Ja.